Mit navn det er Jens Tang Christensen, og jeg er kunsthistoriker, museumsinspektør ved Museum Sønderjylland. Og så er jeg derudover forfatter og forsker og underviser også en gang om ugen på Rytmisk Musikkonservatorie og arbejder dermed i grænsefeltet mellem de forskellige kunstneriske praksiser og det, vi kunne kalde for avantgardernes historie, som sådan set er det forskningsfelt, som jeg bevæger mig indenfor på forskellig vis. Og Jens, hvad er du beskæftiget med lige pt? Altså lige pt. Har jeg sådan set gang i to, vil jeg sige, meget store ting, som ikke nødvendigvis hænger helt sammen, kunne man næsten sige, fordi jeg har et stort forskningsprojekt omkring Franciska Clausen og hendes postkort og breve, som jeg gennemgår i øjeblikket, og som jo giver et meget, meget godt indtryk af, hvordan en helt ung sønderjysk pige bevæger sig ned i Tyskland og sidder midt i Berlin og inden det i München under slutningen af 1. verdenskrig, og dermed er en af de eneste danske avantgarde-kunstnere, som vi kender, der egentlig har bevæget sig i det miljø helt tæt på i samtiden. 1920'erne, der bliver hun den eneste elev nogensinde af den store konstruktivistiske kunstner Laszlo Moholy-Nagy, som senere blev Bauhaus-professor, og som faktisk var grunden til, at Franciska gik fra ham og så over til en mindst lige så stor kunstner, nemlig Archipenko, for at gå fra Archipenko til Fernand Léger, som hun fik et privat forhold til som hans elskerinde i mange år. Og så vendte hun tilbage til Danmark, og så kunne man tro, at hun ville have fået en enorm succes. Det fik hun bare ikke. Hun blev holdt ude af miljøet i 1930'ernes København. Det beskæftiger jeg mig med i øjeblikket. Den anden ting, jeg beskæftiger mig med, den ligger mere inden for netop det musikalske. Jeg er ved at udgive en stor bog, som jeg har arbejdet på i virkeligheden i nogle år, som et parallelprojekt til alt det andet, om dansk hippiekultur fra 1967 til 70, og hvor jeg har været ude og tale med en masse af de folk, der indgik i det miljø dengang, som Frans Beckerli, Stig Møller, Peter Ingemann osv. Mm-hmm. Ja, jamen så du har i hvert fald bordet fyldt, kan man sige, med spændende projekter, så det lyder virkelig, virkelig, virkelig godt. Jens, grunden til, at jeg inviterede dig her i dag, var fordi jeg læste en DR-artikel her i juli måned, hvor du kom med nogle kommentarer. Og de her kommentarer omhandlede en udstilling, som sangeren Ed Sheeran, han lavede en kunstmalerudstilling, han lavede i London her i juli måned. Det var en udstilling, som han kalder Cosmic Car Park Paintings. Det var noget, han begyndte at gøre sidste år efter hans turné, hvor han begyndte at male de her abstrakte billeder, som på mange måder minder om Jackson Pollocks stil. Og han har faktisk selv sagt, Ed Sheeran, at hans egen stil er en stor... Altså man kan sammenligne den med netop Jackson Pollock. Du var ikke helt tilfreds med den sammenligning, den parallel, som Sheeran han drog. Derfor fik det mig til at spørge, kan man tage Ed Sheerans malerier seriøst som kunst, eller er det blot en kendises hobbyprojekt? Ydermere, hvad vil det egentlig sige, at noget er god eller stor malerkunst? Lad os bare starte med Jackson Pollock. Hvem er han, og hvorfor har han en så stor betydning inden for malerkunsten? Ja, altså Jackson Pollock blev jo født, vi kan næsten sige, i begyndelsen af hele modernismens sådan store fremkomst, kan man sige. Altså han bliver født i 1912 i USA, og på det tidspunkt, der skal man jo tænke, at verden er i en ekstrem brydning. Ikke bare i USA, men jo stort set globalt. Det er før 1. verdenskrig, men det er stadigvæk en verden, som begynder med at kalde på alle avantgarderne. De første avantgardebevægelser, som for eksempel futuristerne, skriver deres første manifest i 1909, og det er den absolut første egentlige avantgardebevægelse. Og så kan man sige, hvad er avantgarde? Der kunne vi næsten starte, og der kan man jo bruge lidt tid på måske at gøre ophold ved, at avantgarde egentlig er et militærbegreb, der betyder fortrop, og det passer ganske godt på de frembrusende kunstnere i begyndelsen af det 20. århundrede, som alle sammen på en eller anden måde vil markere sig med chok-effekter, taler som futuristerne for en voldsparathed, altså en revolution, og en revolution, der ikke kun skal sætte sig igennem inden for billedkunsten, eller kunsten formelt set. Kunsten skal være en del af hverdagslivet, og skal altså være en del af det politiske program. Mm-hmm. Og det er altså i 1912, at Pollock han bliver født, men han dør jo altså også meget ung i 1956, 44 år gammel, i et trafikuheld. Et trafikuheld, der formentlig ikke har været helt overraskende. Han var en mand, som levede efter alle beatforskrifterne, lev hårdt, dø ung parolerne. Det var faktisk Pollocks liv par excellence. Ja.
Men fra 1912 til 1956, der er der jo sket en ekstrem omvæltning i verden. Første verdenskrig overstået, 2. verdenskrig overstået, og efter 2. verdenskrig, der flytter kunstscenen til USA, og det gør den meget, meget hurtigt. Det gør den sådan set allerede i 1947, kunne man sige, med Truman-doktrinen, hvor koldkrigen markeres, og hvor vi allerede der får en polariseret øst-vest-akse i verden. Der begynder den amerikanske kunst at vokse frem, fordi den bliver en del af egentlig et ikke længere avantgarde-projekt, kunne man sige, fordi den jo på mange måder kommer til at stå for den liberalisme, som vi også ser i USA i dag, et ekstremt frihedsideal, kunstneren som autonom, et fanden i voldsprojekt osv., og egentlig ikke længere det kollektive projekt, som mange af de anonyme avantgardister i mellemkrigstiden havde kæmpet for. De arbejdede ofte under pseudonymer, de arbejdede kollektivt, og de russiske konstruktivister, de talte direkte om, at de ikke længere skulle være kunstnere, men ingeniører og arbejde i laboratorier frem for i akademier. Interessant. Okay. Så det var den kontekst, han ligesom blev født ind i, og blev til den kunstner, han endte med at blive, Jackson Pollock. Så han var banebrydende med hans kunst, i hvert fald senere. Han var banebrydende sammen med en række andre kunstnere, og i dag kan man sige, at det er jo måske nærmest vanskeligere at adskille det reelt, for man kan sige, hvad er forskellen på Jackson Pollock og Andy Warhol? Måske er den ikke så stor. Det er den stilistisk og formalistisk, hvis vi ser på kunsten. Men selve mekanismen ved eksponeringen af den amerikanske kultur gennem kunsten, den kan man jo sige, den har jo faktisk sejret sig ihjel. I dag er der jo ikke en populær kulturel kunstgenre, som ikke på en eller anden måde står i en relation til det amerikanske samfund. Og måske i det lys kan man også sige, at Ed Sheeran jo en sjov figur, fordi Beatlemania i 1963-64, da Beatles kommer til USA, bliver de jo langt større, end de nogensinde kunne være blevet i England. Så set på et geopolitisk niveau, så kan man sige, så var England jo ikke et sted, der kunne eksponere kunsten. Vi skal ikke glemme, at da Hamilton laver det allerførste pop-art-værk i 57-58, tror jeg det er, der er det jo altså i England, men det er jo først, at pop-arten kommer fra England til USA, at den igen bliver eksponeret. Så alt skal ligesom filtreres gennem den amerikanske model, hvis man kunne sige det sådan, og sådan hævder jeg egentlig, at kunstscenen stadigvæk er. Okay, så det er stadigvæk noget, som ligesom kører videre. Hvordan, lige for til Pollock også, er det noget med Jens, at han startede med en eller anden mal figurativt, og han blandt andet var inspireret af indiansk mytologi, og også blandt andet Carl Jung, og hans psykologi, og noget med det ubevidste, og så videre, så videre. Så måske også i en eller anden grad hænger sammen med det her frigjorte individ, som ikke er underlagt nogle samfundsstrukturer og så videre. Det er jo lidt det underbevidste, som måske er en modsætning til. Er det noget med det i forhold til, at han startede med at male figurativt, Pollock, og så blev det til en helt særlig form senere hen? Ja, og det er jo interessant, fordi man kan sige, altså det maleri, som Pollock præsterede hele vejen igennem, er jo på en eller anden måde blevet dekorativt med tiden alligevel. I dag kan det jo købes som fotogengivelser, både på plakater, men også på malerier, der bliver malet efter Pollock-malerier. Vi kan jo sige, at Sharon er jo et godt eksempel, fordi han forsøger i hvert fald at male sig ind i den slags stil, som jo dybest set også er en slags dekoration. Ja. Men det er rigtigt, at da Pollock startede, der var han jo næsten et parallelspor til en udvikling, der foregik i Europa, og som vi måske kender ganske godt i Danmark navnlig, fordi man jo havde Cobra-bevægelsen, der malede på stort set samme måde som Pollock til at begynde med. De havde ikke nogen direkte forbindelse, de kendte ikke hinandens eksistens, men allerede i 1957, kommer Karel Appel over til USA i New York, og ser Pollocks billeder, lige da Pollock er død, og han får faktisk lov til at arbejde i Pollocks atelier, og han møder jo mange af de andre kunstnere, Mark Rothko og så videre. Karel Appel var en del af Cobra-bevægelsen, var en hollandsk maler, og hans måde at male på, han sagde, da han så Pollocks malerier, der opdagede han bare, wow, man, vi har stået og lavet fuldstændig det samme, 2 forskellige steder i verden. Vi var fattige, det var Pollock egentlig også til at starte med. Han brød igennem, det gjorde vi andre ikke. Og det gjorde de så nok lidt alligevel, men Apple var næsegrus for at se, at der var kunstnere, som faktisk havde bevæget sig i den samme interesse for netop psykologi og for det autonome individ og alle de her ting, som Cobra også på mange måder stod for. Det var jo et kollektivt projekt, men hver enkelt kunstner arbejdede jo i høj grad også med sin egen psyke og sin egen underbevidsthed osv., helt som surrealisterne havde gjort det i mellemkrigstiden. Så lige for at spore os ind på Pollocks malerier, det som han virkelig er kendt for, kan du prøve at beskrive dem lidt? Hvad er det, der gør hans malerier
så særlige, og så måske forsøge at sammenligne det med Ed Sheerans malerier, som jo i høj grad ligner Pollocks. Og jeg ved ikke, hvis man ikke kendte til de her to forskellige kunstnere, og man så et billede fra Pollock, et billede fra Sheeran, kunne man egentlig se forskel. Jeg kunne måske ikke, du kunne sikkert godt, kunne jeg forestille mig, men måske ikke, men i hvert fald, hvad er det særlige ved Pollocks malerier, og hvorfor kommer Ed Sheerans malerier så til kort, måske i forhold til dem? Det er jo et rigtig kompliceret og godt spørgsmål, fordi det er et tricket spørgsmål. Fordi man kan sige, der hvor man kunne starte, det er, jamen enhver kunst har jo et element af et fetishobjekt i sig. Vi har jo det, når vi står over for et værk, så synes vi, der ligger en aura om det. Vi tænker, kunstneren har stået der, han har rørt lærredet, han har arbejdet direkte på det. Det er som om, vi får en lille fli eller et lille spor af kunstnerens levede liv. Og man kan sige, det er jo det, der er, også med musikere i øvrigt, at man kan købe Kurt Cobains skjorte med brandhuller i og whisky, og desto mere beskidt den er, hvis den er uvasket og sådan noget, så har den jo modsat alt andet tøj en langt højere værdi, end det man går ned og køber ned i genbrusen, som jo skal vaskes, inden det afleveres osv. Så vi vil jo gerne have den der aura på den ene side. Det er jo en side af det. En anden side er, at da Pollocks maleri vokser ud af slutningen af 40'erne og ind i 50'erne, hvor han maler nogle af de dyreste billeder overhovedet i verden, altså Number 5 for eksempel fra 1948. Nu er jeg meget dårlig til kunstpriser og sådan noget. Det har aldrig interesseret mig helt så meget, men det er nogle af de allerdyreste billeder, der findes i verden. Der er det jo billeder, som på mange måder til at starte med måske kunne have virket provokativt, men det kom de faktisk ikke til. De blev eksponeret i Playboy og alle mulige andre steder, fuldstændig ligesom beatforfatterne. Så var det en idé om den amerikanske drøm, Make America Great Again, kunne man næsten sige. Det er nærmest et slags Donald Trump-maleri, fordi det er rock and roll, det er druk, altså han havde et kæmpe alkoholproblem, Jackson Pollock. Det er alle de der myter, som også ligger om store rockidoler. De blev egentlig allerede udlevet hos Pollock, faktisk før det blev ført over i musikken med Jimi Hendrix og andre, ikke? Mm-hmm. Ja. Så Pollocks malerier indeholder et element af det der. Noget andet er selvfølgelig, at selve malemåden er fuldstændig ny, og den er egentlig ikke rigtig blevet gentaget. Ja, det er den, men ikke på samme radikal vis, fordi Pollock gør jo det, at han går på sine lærreder. Han går, og så stænker han malingen ud på billederne fra luften. Fuldstændig ligesom de indianske, som du også nævnte, sandmalerier, som han ser, hvor indianerne de tegner spor. Det er kroppens spor, der sådan set bevæger sig. Og det er det, der bliver et aftryk, kan man sige. Det øjeblik, det er maling modsat sand, der blæser væk. Det øjeblik, man gør det der med maling, så tager man sporet af kunstnerens bevægelser hen over lærredet. Og det, som Pollock så gør, det er, at han jo faktisk sit eget personlige liv manifesterer i maleriet i en dobbeltforstand. Fordi alt, hvad han går og foretager sig, det sidder fandme fast i den der maling. Det er sådan, du ved, hårstumper, det er smøger, han smider, det er ølkapsler, det er sådan nogle stinker, det han går og drikker. Alt det der, det kommer ligesom med ind i maleriet. Og det gør en kæmpe taktil forskel i forhold til Ed Sheeran, der går rundt i en heldragt og maler med akrylmaling, og nærmest er bange for at få beskidte fingre. Og det nærmeste, han kommer på en syregrund, det er 3 koncerter på Amager, og det er sådan set den farlighed, der ligger i det projekt. Ja, det kan jeg godt se. Det er vildt fascinerende med Pollock, der, som du siger, at han virkelig efterlod sig selv i hans maleri, altså fysisk aftryk, som så også reflekterer hans indre liv og hans rock and roll livsstil, kan man sige, ikke? Ja. Og det, at bevægelsen altså bliver jo til et kropsligt maleri, hvor maleriet bliver en blanding i virkeligheden. Hvis vi ser på det, kan vi se det som en størknet performance. Altså et størknet aftryk af den performativitet, som viser flygtigheden i verden, og som på mange måder foregriber hele det her med, at kunstnerens krop bliver efterhånden det eneste objekt, der står tilbage. Altså performancekunsten overtog jo kunstscenen i høj grad ind i 60'erne, og det er som om, det ligger allerede, der er Pollock en overgangsfigur mellem maleriets, kunne vi sige, endelige, på mange måder, det ekspressive maleri stod, og så en genkomst i form af det performative, og så kan man sige, i virkeligheden så starter han jo lidt kunsthistorien, fordi alle de ekspressive malere, der kommer ind igennem 80'erne osv., de har jo kigget lidt til Pollock, uanset om de vil det eller ej. Fascinerende, at han har været en eller anden form for overgang til performancekunsten, ikke? En, jeg kender, som er meget kendt, det er Marina Abramovic, som er en stor og også fascinerende performancekunstner.
Ja. Og så nævnte du også det med, hvad hedder Hun er det? den bedste, altså nu siger jeg det bare. Hun er, ja, det er hun. Ja, Ja. jamen, det er hun. Jeg holder vanvittigt meget af hendes ting. Ja. Har du er gået fra, at du så har set nogle af hendes måske performances, eller været til noget af hendes... Det har jeg Nej, faktisk ikke. nej. Jeg går ikke særlig meget til performancekunst, men jeg har jo jeg underviser faktisk i hendes ting herude på jeg har haft et kursus blandt andet om destruktion, altså hele det at sætte sin krop over for det publikum, der får lov til egentlig at vise, hvor morbide mennesker dybest set er, at lade sin krop assimilere til den verden, hvor i man er. Det er jo på en måde næsten en transcendens, en løften sig ud af sin egen eksistens og fysiske tilstedeværelse. Der er noget meget sådan spirituelt i det på den ene side og på den anden side, og den dobbelthed kan jeg godt lide, at det er ekstremt fysisk, fordi det bliver så destruktivt mod hende, og det viser dybest set mere om dem, der udøver performancen, nemlig dem, der går hen og altså gør voldsomme ting ved hendes krop, faktisk. Altså, Ja, og det henviser dertil til, jeg tror det kunststykke hedder Rhythm Zero. Kan det passe? Ja, præcis. Ja. Lige nok, det værk der. Ja. Blandt andet. Ikke? Men egentlig gør hun sådan nogle ting på flere forskellige måder. Men hun er en af de der, som vokser ud af, men der er vi lidt længere fremme. Ikke? Nogle af 70'er performancekunstnerne, det er lidt en anden historie, men det er ret interessant. Og jeg mener, Pollock er en kunstner, der ligesom foregriber det der, og han foregriber også det, at hans egen krop bliver fuldstændig nedbrudt i takt med det projekt, han har gang i der. Altså, man kan sige, det handler ikke kun om alkoholmisbrug, det handler simpelthen om den fart, hvormed han maler sine billeder, hvormed han udstiller, hvormed han eksponerer kunsten gennem helt nye medier. Altså, det, at han kommer i Times, det han kommer i Playboy. Playboy kan ved at have Pollock med, blive til et blad, der godt kan ligge fremme i 50'ernes USA. Det er jo også vanvittigt at tænke på i dag, hvor det blev betragtet som et regulært pornografisk blad. Det er ikke et, man ville lægge frem, men det kunne lægge frem, fordi man havde Pollock med. Ikke? Fordi så er der et kulturelt ligesom, indslag i det, så han gled jo helt ind i den amerikanske kultur, som måske kulminerende med Andy Warhol, der jo virkelig tog musikerne til sig osv., men jazzmusikken og alt det der lå ved beat-litteraterne og alle de her ting, jamen de blev jo genoptaget af hippierne, for eksempel. Altså, og derfor der måske er en bro til hippiekulturen. Hvis man ser, hvad det var for noget kunst hippierne, de var optaget af, så var det Andy Warhol, og det var Pollock. Ikke? Og så var de ellers til Ginsberg og Burroughs og alle de andre litterater der, men som billedkunstner, der var Warhol og Pollock, de var urørlige, også for hippierne. Det passer virkelig ind i hele counterculture-bevægelsen, tænker jeg, ikke? Og selvbevidstheden. Vi skal opbygge de her store strukturer, patriarkatet og så videre. Der kan man se med Pollocks kaotiske stil, at det virkelig er en modvægt, eller en udfordring til det etablerede. Ja, og så var han jo anti-akademiker par excellence. Altså han var ikke litterær. Han skrev ikke teorier. Han sad jo ikke som de russiske konstruktivister eller surrealisterne, eller han havde jo ikke programskrift. Han malede fandme bare. Fanden i voldsker lige direkte på. Og det vil sige, at grunden til, at han kunne eksponeres, det var jo en kunstkritiker, Clement Greenberg, som ligesom opdagede ham, og som på en eller anden måde udfoldede teorien omkring Pollock. Pollock havde sgu ikke selv en teori. Altså han gjorde bare det der. Og det gør ham måske til noget virkelig sådan native på den rigtige amerikanske måde. Det der med, at hvis der er nogen, du kan tale til, selvom du er milliardær og præsident, så er det trailerpark-folket. Altså, det er dem, du kan vinde. Det er det folk der føler sig overset. Pollocks malerier, det var ikke noget, der nødvendigvis skulle reflekteres over. Man skulle bare se det, og så var de fanden store i modsætning til det, der var malet tidligere. Kæmpe lærder, ikke? De havde ligget på gulvet, han havde vadet hen over dem. De var rå, og de er rå, ikke? Og den der råhed, når den kommer ind i det sådan, i decent American home, ikke? Så sker der en selvbevidsthed, ikke? Ja, det gør der, ja. Og det er også virkelig en hvad kan man sige, en stor modsætning til, du var også lidt inde på det tidligere, men en stor modsætning til Ed Sheerans malerier, i hvert fald måde at male på. Så jeg har også set billederne af ham, hvor han står i sådan en heldragt, og det hele virker så sterilt og forsigtigt. Det er som om han er en laboratorieforsker, ikke? Omhyggeligt, du ved, gør nogle ting, ikke? For det er en kæmpe kontrast. Det er et kæmpe kalkuleret projekt, og bare det der med, at billederne, altså et Sheerans billeder, de så går til velgørenhed. Jeg tænker virkelig, hvis der var noget, Pollock aldrig nogensinde havde gjort, så var det fandme at lade billederne gå til velgørenhed. Han var pisse fucking ligeglad, hvis han var noget, ikke? Altså, så var det jo snarere, at de skulle ud på nogle gallerier, nogle museer, ligesom de kom og sådan noget, du ved. Men han havde ikke sådan et projekt, du ved, eller sådan der var ikke nogen altruist i ham, vel? Han kørte sportsvogn, og han kørte stærkt.
sådan virkelig et prototypen på en amerikaner måske, ikke? Fuldstændig. Så man kan sige, lige for at opsummere tingene lidt her indtil videre, så det, der adskiller Pollock og hans malerier, det er jo selvfølgelig den der kontekst, og det er kunstneren Pollock. Det er det, der adskiller det fra Ed Sheeran. Er der så også noget rent teknisk? Kan du se, at der er nogle tekniske forskelle i, hvordan tingene er udført? Altså også lige på nær det med ølkapslerne og cigaretskodderne, du ved. Men så et rent malerisk teknisk. Kan man se nogle forskelle der? Jeg kan i hvert fald, altså, det kan jeg ikke se. Men kan du se et eller andet? Nej, og der tror jeg, der skal man jo netop have det ind i den kulturelle kontekst. I dag er vi jo næsten blevet vaccineret over for den slags maleri. Vi har set det igen og igen og igen. Ved Pollock var det noget nyt, og det var en chok-effekt, og man kan sige, der var netop, teknikken var der ikke var en teknik. Altså, teknikken var den, at han malede fuldstændig ligesom de indianere, der var i, han var et med naturen. Altså, det er jo meget tættere på et primalt hulemaleri. Altså, der hvor maleriet starter, kan man sige. Der hvor mennesket begynder med at adskille sig fra den natur, som man har været en del af, og som indianske kulturer på en eller anden måde også står i, at der er at billedet og verden på en eller anden måde flyder sammen. Og det er jo det gør ved Pollock også. Og derfor er de billeder så fandens ægte, fordi de er malet ud af ikke af en lyst, men ud af et behov. Nærmest altså ud af et simpelthen primalt behov. Pollocks billeder, det er den association, jeg får. Det er fuldstændig som hulemaleriet. Du står i en grænsezone mellem noget, der adskiller sig fra en verden, og noget nyt starter, og der opløser du fuldstændig verden, og så starter du den fra et nulpunkt. Og der var der mange måder at gøre på. Minimalismen reducerede billedet til den rene flade. Pollock malede på den måde. Den type billeder, selvom de formelt set ser meget forskellige ud, så er de utrolig ens i deres projekt. Du nævner også lige ordet lyst her, og det er også noget, jeg blev mærke i den der artikel, hvordan at Sheeran selv siger, at det er nærmest meditativt, det er sjovt, han gør det af lyst, det er nærmest en form for terapi. Igen er det lidt en kontrast til Pollock, kan man sige, ikke? Fordi ud fra din fortælling, ud fra den smule, jeg ved om Pollock, så virkede det som en nødvendighed. Han kunne ikke lade være med det. Det var ikke bare noget, han gjorde et par gange om ugen, fordi det var sjovt, og han havde lyst til det. Han kunne ikke, det var så primalt, som du sagde. Jeg tror der hvor vi kan sige, at der er noget afgørende forskelligt ved det der med, at der er ikke en distance. Det er jo ikke en aftensyssel. Altså, Pollocks maleri er ikke et rum, han træder ind og ud af. Pollocks maleri er Pollock. Det er hans liv. Altså, Ed Sheeran går ind og ud af de rum, hvor han befinder sig. Selv når han laver nu vil jeg ikke tale så meget om hans musik, men det her med, det er så staged. Altså, han laver 3 koncerter, de er stort set ens. Det hele er skåret fuldstændig som en maskine. Du går ind og ud af det rum der. Ja. Det er ikke sådan en kunstner, som Pollocks DNA eller natur er overhovedet. Og du kan ikke adskille sportsvognen fra maleriet og sådan noget. I Danmark har vi måske et nulevende eksempel som Frederik Næblerød, der kunne være lidt den samme profil. Altså, kunstnere, der ikke træder ind og ud af, men er. Leder os til det her meget klassiske spørgsmål inden for kunst generelt. I hvor høj grad kan man adskille kunstneren fra kunsten så? Det er måske et spørgsmål, du har stødt på flere gange og reflekteret en del over. Man kan sige her i Pollocks tilfælde, så er det svært. Altså Pollock er hans kunst. Og det er derfor, vi tænker, at det er god kunst, det er stor kunst. At Sheerans kunst, det er måske pænt at se på, men det er ikke så interessant. Det er ikke noget nyt, det er ikke originalt, det er ikke en lidenskab, der ligesom ligger under det, ligger bag det. Men altså, vil du sige, at i hvor høj grad kan man adskille kunstnerne fra kunsten? Og man skal vurdere, om kunst er god eller ej. Det er meget svært. Altså, og det har det jo været siden begyndelsen af modernismen eller moderniteten. Altså, hele 20. århundredes kunst er det meget svært at adskille kunstneren fra værket. Man kan sige, at nogle kunstnere har jo forsøgt det. Der har jo været masser af identitetsspil, meget identitetsleje. For eksempel kunstnere, der arbejder under pseudonymer. Det viser jo allerede en bevidsthed om at distancere sig fra det, man laver, for ikke at sammensmelte fuldstændig med det. Andre har jo spillet på det på meget, meget interessante måder, som for eksempel Andy Warhol, der havde dobbeltgængere til sine faniseringer. Det vil sige, at når pressen skrev, Andy Warhol var til den her fanisering, og så den anden avis skrev, Andy Warhol var til, og det var så en anden fanisering, jamen så vidste man ikke, om Andy Warhol havde været til nogen af dem, eller hvad for en af dem han havde været til.
Og det er jo allerede en identitetsleje, der distancerer sig lidt fra det, man er. Og det kan man sige, det får kunstner jo et stigende behov for, i kraft af, at presselinsen er så markant på dem. Og det har den jo været, siden at kunsten begyndte med at ramme prisniveauer, som ligger helt uden for alle andre økonomiske rammer. Fordi det er jo i dag sådan, at de allerdyreste malerier, de stiger jo stadig, uanset om der er inflation eller ej, eller uanset om der er økonomiske kriser eller krig eller så videre, så stiger kunsten, og det har den gjort lige siden 1940'erne, 50'erne, eksponentielt hele tiden. Der er ingen, der kan være med. Det er jo den færreste promille, altså det er en promille af verdens befolkning, der kan købe med Edvard Munch, eller en Gauguin, en Van Gogh, eller en Pollock. Ja, ja. Så man kan sige, at kunstneren og konteksten virkelig er kriteriet nærmest for at vurdere en kunststykkes værdi. Ja, det kan man sige. Kan man sige. Det kan man sige. Ja. Og man kan sige, derfor er det meget vanskeligt at adskille kunstneren fra værket, men man kan sige, set fra et lidt højere niveau, så er det måske heller ikke det, der er så afgørende. Det afgørende er måske at se, hvad er det, at kunstnere de ligesom peger på i deres egen samtid, og hvad kan vi også lære af dem efterfølgende. Jeg synes, man kan lære utrolig meget om den eksponering, som netop den amerikanske drøm fik gennem billedkunsten, og sådan set stadigvæk har gennem populærkultur. Altså verdens største rockbands, de udgår stadigvæk fra USA. Altså, de største musikere, selvom de er født andre steder, så er de bosat der. Og det er ganske få, der ikke har en base i USA. Altså, og måske lige der adskiller Ozzy Osbourne sig på en interessant måde ved at komme tilbage til Birmingham. Men det er ganske sjældent, at kunstnere, de vender tilbage til der, hvor de måske var født. De bliver amerikanere. De er assimileret til amerikansk kultur. Ja, så det er også meget, hvad reflekterer kunststykket og kunstneren? Hvad er det for en samtid, de ligesom afspejler? Hvad fortæller det os om den tid, som de kan man sige, eksisterer i? Og hvis en kunst skal også, hvis en kunst også skal gribe den samtid, den ligesom foregår i, og hvad kan man sige, udtrykke den, jamen det er også der, det bliver virkelig spændende og god kunst, ikke? Hvis den formår det. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Og der kan man sige, at fordi Pollock ikke havde et teoretisk program, var han meget nem at gøre til en amerikansk drøm. Altså, fordi masser af de kunstnere, som voksede ud af mellemkrigstidens avantgarder, de voksede jo dels ud af samfundet. De var en del af moderniteten, kan man sige. De var jo en del af at kunne bruge alle de nye montageteknikker. De brugte jo alt det, som var kapitalismens matrice. Men de brugte den mod det system, som de var vokset ud af. De brugte den jo de brugte den jo sådan set imod systemet selv. Det gjorde Pollock ikke. Pollock, han blev fuldstændig sluset ind i den amerikanske forestilling netop om, hvad en star er, og blev symbolet på frihedsidealer, som var liberalistiske frihedsidealer. De var ikke kommunisternes frihedsidealer. De var ikke et kollektivt ideal. Det var idealet om, at den enkelte kunne komme fra ingenting, kunne være native boy og vokse sig stor og blive til et samlende idol, ikke? For nationen og staten. Jeg har et andet spørgsmål til det her, som jeg også har tænkt over, og det er også et meget klassisk spørgsmål, men altså, i hvor høj grad er lidelse en forudsætning for god eller stor kunst? Og lige til at motivere det spørgsmål, så en af dine, kan man sige, kollegaer, Jonathan Jones, kunstanmelder for The Guardian, han skriver, at Ed Sheerans kunst, de her malerier, de er ikke så spændende, de er ikke så gode, fordi at Ed Sheeran tror, at kunst er sjovt, men kunst er lidelse og galskab. Ed Sheeran kan efterligne et Pollock-stink, men der er ingen følelse, ingen sandhed. Det forestiller mig, at du er meget enig i. Det er jeg sådan set fuldstændig enig i. Altså, der er jo det problem med lidelse, at vi kommer let til at skabe de her romantiske forestillinger. Altså, at kunstneren er et fattigt menneske, som er så passioneret i det her, at hun gør, at man ligesom ikke kan slippe det. Men jeg synes, der ligger noget andet i det, og det er, jamen, lidelse og kriser afføder jo altid nye kunstneriske udtryksmåder. Så hvis vi ser lidelse som en stor kollektiv lidelse,
så kan man sige, så skulle der gerne vokse noget kunst ud som en reaktion på de her ting. Det gjorde der i Vietnamkrigen med hippiebevægelse og Black Panthers på den modsatte fløj. Der altså 68-oprørere, som ikke var hippier, men bare noget andet politisk organiseret osv. på venstrefløjen. Der voksede alle mulige alternative kunstretninger ud af de lidelser, på samme måde som det går under den kolde krig med Pollock og andre. Så den ægte kunst, den vokser ud af det der på en eller anden måde. Men problemet i dag er måske nok, at vi ser faktisk ikke ret meget kunst vokse ud af det kæmpe kaos, jeg har ikke rigtig set det endnu, i hvert fald. I det kæmpe kaos, vi ser i øjeblikket, der er det som om kunsten er blevet reduceret til en eller anden form for underholdning og flødeskum. Vi er snart blevet eskapister, der skal glemme lidelsen gennem kunsten. Men jeg er netop enig i, at kunsten er lidelse, og kunst skal gå ind i det rum og vise andre veje i noget, som er kaotisk. Og det synes jeg ikke, kunsten gør i øjeblikket. Den arbejder faktisk mere efter en forestilling om, at vi skal kunne flygte fra den, lidt svarende til at gå i den nedlagte Tivoli-revy. Ja, ja. Jamen det er jeg også enig med det i de betragtninger om, at i dag er det meget, vi vil gerne væk fra lidelsen, ikke? Og vi går til psykologer, og det hele skal være terapeutisk, og også sterilt, ikke? Og det skal være nemt, og den her virkelig, ekstreme hedonisme, som du ved, vi dyrker. Vil du har sat ind på det her med romantisering af den lidende kunstner. Kan det også være farligt måske at reproducere den her lidt stereotyp, som jeg også er enig med, det er stor sandhed i, at før man kan skabe god kunst, så skal man på en måde være lidende. Nu nævnte du kollektiv lidelse, det er egentlig meget interessant, synes jeg. Men hvis vi tænker på individuel lidelse, at det skal være en forudsætning, altså måske du ved, til nye kunstnere, til nye aspirerende kunstnere, hvorvidt det er forfattere eller billedkunstnere, at de måske gerne vil, at de måske overdyrker en form for, du ved, lidende natur, fordi de så tror, at det vil gøre min kunst stor. Kan der være noget der, tænker du måske? Absolut, og man kan også sige, at de måske, i mit verdensbillede, er der meget store kunstnere, som bestemt ikke er gået ikke nødvendigvis har skabt på modstand, men egentlig også har skabt på en form for medgang, ikke? Altså man kan sige, det er ikke sådan, at det er den personlige kunstners undergangsforestillinger eller sådan noget, der skaber stor kunst. Man kan sige, hvis mennesker, som var meget lidende, de ville være store kunstnere, så var verden fuld af dem, og det er den altså ikke. Der er ikke så mange skidegode kunstnere. Så det kommer nok mere ud af det behov, det at være kunstner, der ikke træder ind og ud, men faktisk er i stand til at leve lidende for at gå ind i kunstens rum, så at sige. Altså, Carl Henning Pedersen, der både fik Thorvaldsens medalje og blev hæderkronet kunstner på alle mulige måder, altså modtog diverse priser og så videre. Jamen, altså i 30'erne, der gik han fra København til Paris på sine fødder for at opleve kunsten ude i verden. Ja. I 1962 eller 62, tror jeg, der står han på Venedig-biennalen sammen med Henry Hey, og de er millionærer, for at sige det sådan, ikke? Men de gjorde præcis det samme. Carl Henning stod op vedholdende og malede endnu en blå fugl. Jeg fanden forstod, at han kunne blive ved. Men det kunne han. Og male en lille hest og en sol. Og der var egentlig ikke de store ændringer i Carl Hennings liv, selvom han havde et slot i Sydfrankrig og en kæmpe stor villa lige ved siden af, hvor jeg bor på Frederiksberg. Mm-hmm. Mm-hmm. Ja, det kan godt se. Han gjorde præcis det samme. Ja. Så de der gode kunstnere, du kan overføre til rockmusik, de ændrer ikke nødvendigvis så meget på deres tilværelse nødvendigvis. Nogle gør, men andre gør ikke. James Hetfield bor i et meget, meget, meget beskedent hus og hugger selv sin brænde til sin kakkelov. Du siger, at det interesserer mig ikke, om jeg har penge eller ikke penge. Han var ikke en af dem, der behøvede en stor bil. Nej. Ja. Men hvis man er kunstner, så har man netop en form for følsomhed over for verden, uden for verden, inden for en selv, og så kan man så kultivere en form for teknik, og så give et udtryk til de her ting, man ligesom registrerer og kan reflektere over. Så man kunne forestille sig, at kunstneren, jeg har en stor kunstner, lever et ganske almindeligt liv, men har bare den her sensibilitet, som gør, at man netop formår at kanalisere. Mange store kunstnere, som måske har den her, hvad kan vi sige, personlige lidelse et eller andet, er jo stadigvæk i stand til at transformere den til noget universelt, for ellers så var de jo ikke store kunstnere. Det er jo fordi, at mennesker kan se universelt noget i den store kunst, som gør, at den er det. Man kan sige, derfor er kunsten næsten, eller det er den ikke næsten, for det er den. Kunsten er kollektiv per definition. Mm-hmm. Hvis ikke den er det,
så er den ikke rigtig kunst. Eller Nej. også er den i den meget, meget, meget spændende, synes jeg, overgangszone igen som hulemaleriet, der ikke blev lavet, fordi det skulle være offentligt. Det blev lavet langt inde i hulerne i Sydfrankrig, Dordogne, for 14-16.000 år før vores tidsregning. Og det var jo ikke billeder, der skulle ses. Det var jo shaman-billeder i en eller anden forstand. De viste billedets magi, og det er jo noget andet. Men det er der jo meget få kunstnere, der kan arbejde i sådan nogle rum i dag. Kunsten er jo et offentlighedsprojekt, og er jo også skabes jo også ud fra et offentlighedsprincip. Altså den store kunst bliver meget hurtigt til udsmykningskunst, eller til underholdning, eller det er ganske få, der kan stå på en scene på et lille bitte spillested i dag. Det er jo det, der er lukningstruet igen og igen, fordi der er mange, som ikke forstår kunsten op i de politiske systemer. At den faktisk har en bærende kraft og kommer nedefra altid. Tiden den løber afsted, og jeg har lige et par afsluttende spørgsmål her til dig. Vil du sige, at... lad os tage det her som det første spørgsmål. Vil det sige, at kunst skabt af kunstig intelligens måske aldrig nogensinde vil være interessant? Blandt andet fordi sådan noget som GPT, det er jo ikke en levet krop, det er jo ikke et levet liv, det er jo bare statistik og algoritmer og en masse data. Og det kan godt skabe noget, som måske æstetisk er flot, men fordi det ikke har en kontekst, der er ikke et levet liv, som vi var inde på med Jackson Pollock, det efterlader ikke cigaretskåder ned i det her digitale billede, det maler. Vil du mene, det aldrig kan blive interessant, så aldrig kan blive egentlig god, spændende kunst? Så der må jeg jo nok tage min egentlige faglighed på mig og sige, at altså, kunsthistorie synes jeg, det er mega interessant. Ja. Fordi det er noget andet end at se på billederne isoleret set. Det er jo ligesom at se på, hvad er det for et samfundssystem, vi står i. Uh-huh. Da man opfandt trykmaskinen i midten af 1400-tallet, der er der heller ingen tvivl om, at der har mennesker opfattet det her som en ekstrem krise. Alle middelaldermunkene, der sidder transkriberet og skrevet i hånden osv., de forsvandt. Ikke over en nat, men dog alligevel nok til, at den første trykte avis i Danmark, den kommer altså der et eller andet sted i, hvordan er det, i 1780'erne, sådan noget. Altså, det er selvfølgelig nogle 100 år, men jeg mener, det er en avis, ikke? Altså, der kan man se en bevægelse, hvor reproduktionen jo ikke har gjort, at vi mistede kunsten, men den blev transformeret til et andet medie. Man kan sige med typografier, med litografier, med serigrafier, med foto, alle mulige reproducerbare kunstarter. Troede man jo, at kunsten og maleriet ville dø. Det gjorde det overhovedet ikke. Tværtimod fik det faktisk en endnu større eksponering på mange måder. Maleriets historie for mig at se starter selvfølgelig meget længere end det, tilbage end det, jeg arbejder med, men man kan sige, at det autonome maleri, det kommer meget sent i historien. Vi skal op i 1800-tallet, før kunsten begynder med egentlig ikke at skal afbilde adel og så videre. Det kommer jo med 1848-revolutionen. Symptomatisk nok er det samme år, vi får det første danske offentlige museum, Thorvaldsens Museum i 1848. Det er samme år, som Marx og Engels skriver deres kommunistiske manifest. Uh-huh. Det er junirevolutionen. Eugène Delacroix står og maler, nede i Frankrig i revolutionsmaleri. Der begynder kunsten med at blive autonom. Men samtidig begynder aviserne med at komme. Alle de store magasiner begynder med at komme. Man får en overflod af reproducerbare midler. Alle mennesker får adgang til, og den døde ikke. Så jeg tror ikke, AI er en trussel mod selve maleriet eller mod selve kunsten. Den har ligesom et andet rum. Men det er klart, at AI omformer måske, hvilke medier vi begynder med at arbejde kunstnerisk indenfor. For der er jo det særlige, at kunst kan gå ind og omstrukturere inden for de enkelte mediesammenhænge, kan man sige. I dag findes der jo, der er der gjort i mange, mange år, der er der jo fandtes computergenereret kunst. Altså, de første auktioner over algoritmer er foretaget. Kunstværker, der er elektroniske, er blevet solgt som algoritmer osv. Og man kan sige graffiti-kunsten, som på mange måder også er skabelonmaleri osv., og som allerede Andy Warhol havde skabt med poparten, og den bliver jeg ved med at kredse lidt om, kan du godt høre, fordi den er ret interessant i en Pollock-sammenhæng også. Jamen, den lod jo ikke kunsten dø, men man overførte medierne og udviklede inden for nogle nye medier og skabt kunst af den vej, som har været reproduceret på. Jeg kan godt se det der med, at der kommer nye teknologier til, nye medier til, og så bruger kunstneren de her nye værktøjer til at forme noget nyt, og det er jo hyperspændende. Men her, hvor vi også ser en forskel med kunstig genereret kunst, det er jo ligesom, der er jo ikke nødvendigvis en kunstner bag det. Nej. Det er jo vel bare en prompt, og så er det masse det er rigtigt. Ja, det er rigtigt.
Og der kan man så sige, at der flyder man jo over i det, som kunsthistorikere vil meget gerne prøve at få designhistorien ind i kunsthistorien på en eller anden måde. Sådan har det været i mange år. Men man kan sige, at der er jo den kæmpe forskel, at det, som bliver produceret uden menneskets hånd, eller som bliver produceret helt uden, der er en kunstner, der godkender det, eller signerer det, eller gør noget andet ved det, jamen det glider jo over i en designkultur, hvor man kan sige, at det bliver så meget masseproduktion, at det måske mister den autenticitet, som man normalt vil tillægge begrebet kunst. Ja. Og her slutligt, vil du sige, at de her udstillinger, som berømte mennesker foretager, såsom Ed Sheeran og Bob Dylan og Johnny Depp sågar, er det med til at underminere standarderne for god kunst? Og du var lidt inde på det i forhold til, at vi gerne vil have lidenskab måske væk i dag fra vores rum. Men hvad tænker du? Er det med til at gøre lidt, at vi glemmer, hvad der måske egentlig er god kunst? I hvert fald jeg vil jo ikke sige, at en musiker notorisk ikke kan være en god billedkunstner, men der er jo en tendens til, at det her med, at man skifter sit medie, ikke nødvendigvis altid er en succes, fordi hvor skal man ligesom starte, hvis man ikke er skolet ind i det, eller man ikke har haft det medie med sig altid, eller sådan. Det kan blive meget kunstigt. Altså, jeg har set musikere, der har malet billeder, som ikke har vist deres billeder offentligt, og hvor jeg bare har sagt, hold nu fucking kæft, de er gode, de her billeder. Altså, Carsten Vogel fra Burning Red Ivanhoe har vist mig nogle billeder i hans kælder fra 60'erne, og jeg siger bare, ja, de er seje og stærke, ikke? Og så har vi nogen, der selvfølgelig har kunne switche mellem ting, men man kan jo godt sige, faren er jo lidt, at man taber sig selv undervejs. Altså Johnny Depp er jo ikke bare maler, han er skuespiller, han er musiker, han er sådan set det hele. Men problemet er jo lidt, at det vil stadigvæk være Charlie og Chokoladefabrikken, der ligesom bliver hans aftryk. Og det vil være meget svært ikke at være den pirat, man kender fra filmen, når man ser ham som pirat med Alice Cooper. Altså, det er ikke en succes i mit verdensbillede, det der kunstnerisk. Ja, og man kan sige, og det samme med Bob Dylan. Bob Dylan blev jo eksponeret i Danmark kvæg en kunsthistoriker, Kasper Monrad, som ligesom lavede den store Dylan-udstilling på SMK i sin tid. Og man kan sige, Dylan har jo heller ikke i mit verdensbillede et særligt stærkt maleri overhovedet. Men man kan sige, Bob Dylan har måske haft lidt den fordel, at han ramte den generation på næsten alt, hvad han rørte. Og sådan kan det også godt være, det er med Ed Sheeran. Det skal jeg ikke kunne sige, fordi der er jeg simpelthen for gammel. Men jeg synes, at maleriet, og det gælder både Dylans, og det gælder i høj grad Ed Sheerans, det er et meget svagt maleri. Kunne man sige måske, at nogle kunstkritikere kunne have mere respekt for Bob Dylans forsøg, fordi han maler figurativt, og det kræver måske alligevel lidt mere teknik, end det gør, end i går sådan bare, at du ved, kaste maling ud på et lærred. Kunne der være noget omkring det måske, at man vil gerne, man ser nogle af de her celebrity artists, og de vil gerne lave malerkunst. Hvad er det nemmeste? Det er måske, at du ved, kaste maling ud på et lærred, og så kan man sige, hey, det er kunst, køb mit kunstværker, men faktisk at male realistisk, eller noget mellem realistisk, som Bob Dylan gør. Jeg må sige det, jeg tror det ikke. Altså, jeg tror altså for mig står det billede ikke bedre end alt muligt, som alle mulige mennesker laver. Altså jeg tror snarere, at det handler lidt om det der med, at man kan sige, de kan jo skifte det her ud med alt muligt andet. Altså Ed Sheeran kunne lige så godt have solgt sin gummisko. Altså altså man kunne sælge et maleri, han har rørt ved noget, og mennesker vil gerne have det. Altså så jeg ser det faktisk næsten på det niveau, og det kan jo lyde hoverende, men det er mere ment som, jo, hvis folk køber det som en fetish, jamen fred være med det. Jeg synes også lige, om folk hænger det op og synes, det er godt, men kunsthistorisk, og det med vægt på det historiske, der er det noget af det mest uinteressante, man kan komme i nærheden af. Jamen, således synes jeg, at vi skal sætte et punktum. Tiden den er også løbet fra os. Jens Tang Christensen, tak for det her interview. Det har været meget spændende at lytte til din store faglige viden omkring kunsthistorien. Så medmindre du har et eller andet lige til sidst, så synes jeg det bare, at vi skal holde her, og så Jamen, så vil jeg sige selv tak. Ja. Tak. Ja, tak for det.